Det er en video på dansk, hvordan man hacker eller hacker andre RuneScape. Kom. Du går ind på RuneScape.com, hvor du går ind her, account management, så går du helt ned på bunden, så går du recover account, bare klik her, hvis den ikke kommer sammen, så kommer den lige her, så det er bare en af mine egne profiler, simpelthen, så ved jeg, den er der. Så I skal så skrive det offer, I vil have, men okay. Så det kommer stolen password. Så i alle de her, så skal I bare skrive et eller andet tilfældigt. Hvis så kan I se der, så det er den helt underlig. Ja, nej, helt underlig. Nej. I skal bare skrive et eller andet helt underligt tilfældigt. Eller andet. Så når jeg har gjort det i alle de her, så bliver den grøn deroppe. Kan I se? Okay, den er grøn. Så er den er fint. Så er bare et eller andet. Og så her. Så skal jeg skrive det password, det kodeord, I så vil have lavet det om til. Det skal I huske. Så bare, I skal skrive noget, I kan huske der, så I kan lave, så I ved, hvad I skal skrive, når I laver ind. Ja, der er det også det. Lige meget. Så bare et eller andet. Ja. Så skriver de en masse bogstaver her, og sådan lidt. Sådan, ikke? Så ser vi her. Men lad være med at trykke submit appel. Lad være med det. Det skal jeg nemlig ikke gøre. Nu skal vi have et. Ja. Ruller vi op. Så tager vi her. Højklikker vi på selve skriften. Hjemmeside eller hvad vi kalder det. Så højklikker. Kopierer I det. Så ind på jeres mail. Her. Så her er så mailen, jeg skal sende den til. Det er jagac.recover_password@hotmail.com. Ja. Gå ind og trykker emne. Så skriver I cover password. Grunden til, at jeg skal skrive det på engelsk, det er fordi, ja, nogle englænder eller ikke, så er der bare. Så, ja. Så er det, så sætter jeg lige lidt ned. Og der er og så, så skriver I skal så skrive så name, skriver I så. Det skal så være jeres eget, og sådan, så I kan få. Skriver bare den der, jeg havde, ikke? Skriver I ned. Skriver I password. Jeg skriver bare et eller andet. Jeg skriver bare et eller andet. Og ellers vil jeg gå ind og have bare, kan vi ikke have. Så hvis jeg skriver victim, så victim, så offer, det er så hvem I skal have, eller hvem de så tror, at det har stjålet jeres password. Det er så dem, I tror, at har stjålet jeres koder. Så er det bare og så skal det så være den, I havde tænkt jer at hacke. Så, det var det. Så skal I bare for eksempel, så sender I det. Jo, jeg kan lige bare sende det. Jeg får ikke noget ud af det. Men der var så nok lige gå 2-3 dage før, så svarer de jer med en mail, hvor der så står kodeordet og navnet og alt muligt om den fil, I så har valgt at hacke. Så det var det. Tak fordi I så den video. Hej.